Sikker? Nej. Okay, vi prøver forskellige planer. Drik en øl af en pose. What the fuck? Du har optaget film. Må vi starte, eller? Ja. Jeg vil Kan fandme man Fuck det ord, da. Jeg vil fandme ikke tage den der måde. Jeg ved godt, hvordan jeg vil gøre det, men det kan godt være, det spilder helt af helvede til. Zoom! Nej, ikke skal der ikke så meget, der kommer ud. Det skummer og bare ja, jeg ved sgu også, hvordan jeg vil gøre. Stefan han larmer helt vildt, når han drikker. Der ryger bare ikke noget ud. Eller? Den er klam, den her øl her. Jeg kan nok som Stefan, så vil jeg rykke hul i bunden. Så kom med luft, og så får han nappet det en omgang. Jamen prøv at se, se hvis... Det er fandme ulækkert. Det smager virkelig. Det smager plastik. Nej, det ligner altså også bare. Jeg tror, jeg har drukket sådan 2 slurke eller sådan noget. Det smager virkelig, virkelig dårligt. Face down, ass up. Har du set? Ja, det kommer herude. Hvad fanden var det? Nej, I er ikke gået i gang endnu. Ej, det der ender det også galt, hvis du... Skubber på en kopat. Det er nok sådan, det din mors batter smager. Det må være de der Det er jointpaller, det her. Hvad er det for krig? Åh, satan. Jeg har ikke fået taget nok billeder af det der. Ej, det er altså også bare 2 duelige folk, der skal drikke en øl. Du skulle fandme prøve at smage det her. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er ligeglad, vi vinder. Jamen får du så ikke bare en til straføl, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hov, vi skal huske at drikke med venstre. Drej med begge hænder. Jamen det gør han jo også, han Folm har. Nå ja, jeg ser Der er en kun vinder. venstre hånd. Det er kun skum, der kommer op her nu. Men du har tabt det. Okay. Fuck det. Det var fandme en god leg. Det var underholdende i hvert fald.